sammen og velkommen til Paranormal. Det er endelig blevet tid til hvad om dagen og om natten 2. Det kommer 5 afsnit i alt, bare lige så I ved det. Jeg ved ikke helt om det her, altså det bliver ikke den rigtige hvad er det om dagen og om natten. Det er i hvert fald ikke sådan, at den kommer til at blive. Altså jeg plejer jo at have Thomas inde. Hej. Og han er her så i dag. Han er nede i Polen. Og så skal han simpelthen være en uge. Han kommer hjem på her på mandag igen, så vi kan selvfølgelig ikke lave med ham i dag. Men til gengæld så laver vi ikke forskellige missioner i dag. Måske gør vi. Og måske gør vi ikke. Måske skal vi ned i folkeskolen igen i dag. Så det bliver mega fedt. Men vi prøver på min værelse i dag, på grund af at jeg har oplevet nogle ting, som ikke rigtig kan forklares. Det er nok sikkert, at vi ikke kommer til at opleve noget, men det skal jo altid prøve, ikke? I dag bruger vi alle de her. Vi bruger Spiritbox. Så har vi de radioen i, eller højtalerne i der. Jeg prøver lige at få den her spændende ting ind. Og så har vi selvfølgelig, og jeg kommer til at zoome ind, i MF'eren. MF'eren i hvert fald, ikke? Sådan der. Er der nogen? Hvis der er det, så svarer jeg igennem den her. Jeg kommer over for, at den tager lidt op. Skal jeg slukke det hele? Hvem er det, der er her? Kan du sige dit navn? Hvad er dit navn? Er det Mona, som er her? Er dit navn Agnes? Er det Agnes, som er her? Sig dit navn lige igennem den her, så jeg ved, hvad du gør. Skal jeg slukke det her? Vil du gerne have, jeg slukker? Okay. Det sidste spørgsmål, inden jeg slukker, det er, hvor står du henne? Kan du sige, hvor du står henne? Er det en dæmon, som er her og taler ind igennem den her? Okay, I kan nok se forskellen på kvaliteten og det samme, men nu er klokken. Nu er det næste dag faktisk, så ja. Det var her med herude. Det er, vi har kun Spiritbox med herude. Jeg har en dag prøvet at have,
Nå, jeg skal lige fortælle, hvor vi er henne. Jeg skal lige have spiritboxen op først. Vi er ude i sådan en lille busk-ting. Det er en blandt meget hyggelig lille mini-skov. Altså, i hvert fald, ikke? Det er tæt på en sø, der er en sø lige derovre. Og I kan så nok se, at vi står midt ude på en mark lige nu. Den her, den står midt ude på en mark. Så vi skal lige have pakket en spiritbox her. Sådan der. Nu skal I se, hvor højt vi er på den. Sådan der. Nu skal jeg så lige have gjort sådan der. Hej. Mit navn er Tobias. Ja, i dag kommer jeg her for at prøve at komme i kontakt med alle de her ånder, genfærd og spøgelser, der er herude. Er der nogen, der er med mig? Hvad? Hvad? Var det dig, der slukker mit kamera her? Jeg tager næsten ikke det der til mere, guys. Det der, ikke? Det er okay, skal vi. Altså lige pludselig, mens jeg stod og filmede, der blev sagt et eller andet, og så lige pludselig så kigger jeg ned på telefonen, og så filmen bare lige pludselig slukket. Hvilket er rigtig, rigtig nøje. Så ja, det har jeg godt nok aldrig prøvet før. Hold da, mand. Men det var faktisk det, for at høre det hver om dagen om natten. Så ja, håber I kunne lide det afsnit. Så vi ses bare.